gang jeg skrev dem, det var en meget energisk ung fyr, der hedder, på det tidspunkt ung fyr, der hedder Claus Kjellerup, som kom stormen op i min lejlighed. Jeg boede på 5. sal i Istedgade, og sagde, han skulle bruge en tekst til næste morgen. Og jeg synes, han var ret sød, ham der, Claus Kjellerup. Jeg vidste, han havde ret fedt band, og så tænker, hvad gør man? Så skrev jeg en duet. Så havde de ikke nogen piger i orkestret. Det var sørme ærgerligt. Så kom jeg med i orkestret. Her kommer Sig, du kan lide mig. Du tror ikke, jeg har prøvet det før. Men det er lige nøjagtigt, hvad jeg har. Og det undrer dig, at jeg ikke tør. Så flere chancer med det, end jeg tager. Når jeg har gemt mig væk, er det et gammelt trick. Ikke at vise, hvem jeg er. Når jeg tager for i hold og virker lidt fjern og kold, og du bliver i tvivl om, hvad der sker, så prøv at sige, at du kan lide mig, men kun med ord. Jeg er blevet skuffet et par gange. Sig, at du kan lide mig. Yeah.